Martin, du holder kæft. Magnus? Magnus! Ja. Hvad laver du? Hvad? Magnus, hvad laver du? Jeg har gang i en analyse af noget mos, som jeg har fundet i går. Hvad laver du? Jeg analyserer mos, som jeg har fundet i går. Det er så svært at forstå. Helvede. Skal jeg forklare om det? Skal jeg fortælle noget om det? Nej. Okay. Det jeg har her, det er en typisk skat. Hvad med det der? Du gør for dine dåser igen. Der er pant på dem, ikke også? Det vi har her, det er en typisk skandinavisk mos. Den er meget let i det. Meget luftig. Hvis du... Du må for helvede at stoppe. Hvis du dufter til den. Hvis du dufter til den, så kan du lufte. Kan I godt være med at kaste ud på mig, og bare tage det her seriøst for en gang skyld. Jeg prøver her at komme og give jer seriøst. Jeg prøver her at sidde og gøre et seriøst foredrag om mos, og se. Simpelthen så svært at arbejde med, når det er I er så useriøst. Stop nu for helvede. Andreas. Altså, hvad det ikke forstår, jeg godt interesserer mig for mos. Prøv at lade være med at kaste ting på mig hele tiden. Det er altså til at blive gal over. Selv her og prøve at fortælle jer noget mos. Så det eneste, det gør, det er at kaste ting på mig. Det vi... giv mig nu bare for helvede 2 minutter. Det vi har her. Jeg gider snart ikke det her mere. Det vi har her, det er en... Det nytter altså ikke noget, jeg kan så tænkt. Det kan godt bare lade mig være. Det der her. Typisk skandinavisk mos.